På godsbanen i Aarhus er klokken blevet 18, og dørene er nu åbnet til jazz og venner. Netop det er folk mødt op til. Jeg er både for at høre jazz og se sine venner. Blandt gæsterne har to turister også fundet vej til jazz og venner. We like the ambience here and yeah, just hear some nice music, maybe talk to some nice people, maybe dance a little bit, just have a nice evening. I aften er to af Finlands bedste jazzmusikere teamet op med det danske trommeikon Anders Mortensen. Der bliver skruet op for musikken og stemningen. Og det er ikke tilfældigt. Det er nemlig et krav. Vi kræver af dem, der kommer her, at de er rare. Og noget, som vi kommer til at gøre rigtig meget ud af, det er gentlemanskabet. Det moderne gentlemanskab. Så det er virkelig vigtigt for os, at folk de, kan finde ud af at gebærde sig rigtig flot. Og kan, måske kan møde nye mennesker, fordi man har en meget positiv tilgang og nysgerrig tilgang til hinanden i stedet for. Om det er på grund af gentlemankravet eller publikums eget initiativ, har pigerne haft en god aften. It's really different from other places in the city, I think. We were really surprised about this whole place, actually. Yeah, I think we didn't expect that it would be like would be here as well. It's a little bit like Berlin or something, so. Det samme gælder drengene. Det er en fed stemning og en dejlig musik. Søde folk over det hele. Og vanvittigt inspirerende musikere. Ja, helt vildt. Holy shit. Jazzglæden er kun vokset efter i aften, og det er helt sikkert ikke sidste gang, de kommer til jazz og venner.